Når du skal ud og træne, så skal du bruge noget energi, og det vil vi kigge lidt nærmere på. Her har vi nogle forskellige high five produkter, og lad os lige dykke lidt ind i det. Her har vi en recovery drik. Den mixes op med vand, og det er en, der er rigtig god at tage efter træningspas. Og det er uanset om du er ude at gå en lang tur, du er ude at løbe, eller du er ude at cykle, eller hvad du ellers laver af aktiviteter. Det er altid godt at have den her ved hånden bagefter. Gels, det giver jo hurtig energi, så hvis man har brug for det på farten, så er de super gode. Den her pakke, der har de lavet lidt forskellige smagsvarianter. Det er raspberry, det er banan, og så er der også en citrus hernede i. Det er den der. Pakken har 20 gels i forskellige smagsvarianter, så må du ikke, du kan finde en, der passer lige nok til din smagsløg. High Five, de har også lavet en ganske suveræn pakke her. Og det, der er godt ved den, det er, at den kan bruges som gaveæske, hvis du kender nogen, der lige skal ud og have lidt motion, eller du vil sætte i gang med noget motion måske. Så kan de prøve de forskellige produkter. Det er jo til folk, der vandrer, det er til folk, der løber, det er til folk, der cykler, eller er aktiv i det hele taget. I den her pakke får du en drikkedunk, energipulver, du får gels, recovery drink, og så får du en energibar, og sidst men ikke mindst, elektrolytter. De er rigtig gode at have. Fordi når du er aktiv, så sveder du mineraler ud i din aktivitet. Og derfor er det vigtigt, at du får fyldt på igen hen ad vejen. Ikke bagefter, men hen ad vejen. Så en drikkedunk med elektrolytter i, det er super godt. Det giver også en dejlig frisk drik, som er god at have med på turen. Så er der de klassiske gels i forskellige smagsvarianter her. Det er kort energi. Det betyder, at hvis du er ved at gå lidt kold, du er ved at være lidt træt, så tager man en gel. Så man i løbet af ganske få minutter, så er man faktisk frisk igen. Så har vi noget energidrik her. Det er også godt at putte i drikkedunken. Det kan man så bruge til at holde energien løbende, stabil. Hvorimod gels, det var til hurtig energi, hvis man lige skal have et kig her nu. Den rigtig lange energi, det er baren. Her har vi en bananbar. Den er god at have, men det er altså lang energi, så man har noget til senere. Der var masser af gels, energidrik, bar og elektrolytter. Og så er der selvfølgelig også en dunk med i pakken her. Rigtig smart til at mixe det hele i. Det var, hvad vi havde at vise jer af forskellige energiprodukter. Men kig forbi cykelshoppen.dk. Der kan du finde mange flere varianter af energiprodukter. Tak fordi I kiggede med. Der skal du sørge for at blive genopladet med den her recovery. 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 Yeah.